Dette klip er sponsoreret af Otto. Ja, det er Jonathan Amon. Igen løbeduel. Han kan ikke holde ham. Peter Ankersen tilbage i feltet, så 2-0. Emiliano Marconde, så igen genialt sat op der. Det er Jonathan Amon, der virkelig har kørt rundt med Peter Ankersen i flere situationer. Et lavt tyngdepunkt. Han er sindssygt hurtig. Masser af fart på Amon igen. Det er utroligt så hurtigt, han kan flytte de små ben der. Rigtig dygtig til at udfordre, så man kan jo se, at han kan sagtens være med. Han gør det fantastisk. Samtidig. Jonathan Amon. Der er ikke offside. Amon. Ja, det er en lille vaks fyr amerikaneren. Den anden gang, han er med fra start. Glimrende udfordring der på Ankersen. Jamen han har en enorm tro på sig selv. Og har lidt kant også, og har lidt attitude. Og det skal der også til for at ligesom lave en kometkarriere, som jeg tror, han godt kan lave. Der er mange, der sammenligner ham med Emre, og han har lidt mere holdt benene på jorden. Og hvis han kan det, så tror jeg, han kan nå rigtig langt. Emre over Farendal. Søger lige at chippe den ind, og herover Bartolet, han skal bare... My first couple of games in the first team and training with them is a great experience. I will never forget it. So we try to learn the same things in youth academy, so it's not as much of a difference as you think. I wouldn't say it's easy, but... You just gotta do what you do and show with the coaches what you have. So I think now my time is coming, I guess. So. Ja, det er en 4-5 situation. Det er Jonathan Amon. Fortsat Amon. Kan han blive det gør han scorer for første gang. Det lå næsten lidt i kortene. Han skulle komme på måltavlen i dag. Jonathan Amon. To super indhop. Og så får han altså chancen for start i dag. Og man må bare sige, at han har i hvert fald gjort en væsentlig forskel på det her nordsjællandske.